Her er London. BBC sender til Danmark. De hører os i 19 meter båndet, på 2 bølgelængder i 31 meter båndet, i 41 meter båndet og på 1500 meter. Sammenbruddet i Nordtyskland er komplet. Englænderne rapporteres ved den danske grænse. Kiel og Flensborg er erklæret for åbne byer. Fangetallet er så stort, at det er umuligt at tælle endnu. Danmarks Frihedsråd har opfordret til disciplin i de sidste timer inden befrielsen. Admiral Dönitz har haft samtaler i Danmark med de tyske myndigheder fra Norge og Danmark og har drøftet den fremtidige kurs i begge lande. Øst- og vestallierede styrker er nu sammensvejset over en strækning på 160 kilometer, og næsten hele Tyskland er rendt over ende. Sydpå har tropper af den 7. amerikanske armé passeret Brennerpasset til Italien og har forenet sig med feltmarskal Alexanders styrker. Russiske frontberetninger beskriver ødelæggelserne og de kaotiske tilstande i Berlin. Allierede korrespondenter beskriver denne mindeværdige masseovergivelse i Nordtyskland. Vi begynder med krigsnyhederne om Danmark, derefter Frihedsrådets proklamationer, de udenlandske nyheder i øvrigt, en skildring af forholdene i Danmark og en beretning om det tyske sammenbrud i Nordtyskland. Der foreligger endnu ikke nogen officiel meddelelse fra engelsk side om, hvor langt Montgomerys styrker er nået op i Jylland. Dansk pressetjeneste i Stockholm havde kl. 13 direkte kontakt med København, og på dette tidspunkt havde Montgomerys arméer endnu ikke passeret grænsen. Det meddeles, at de allierede styrker tidligt i morges startede deres fremrykning fra Slesvig på vej mod den danske grænse. En panserkolonne nåede i nat byen Heide på den sønderjyske vestkyst, 24 kilometer syd for Tønder. I de senest indløbende allierede frontberetninger hedder det, at situationen er så forvirret, at der ikke er nogen officielle nyheder om, hvor langt de britiske tropper er nået. Dansk pressetjeneste meddeler videre i sit telegram kl. 13. Store menneskemængder samler sig nær grænsen, alle skoler er lukket, alle mødearrangementer udsat, og hele befolkningen venter utålmodigt for at give Montgomerys ørkenrotter en hjertelig velkomst. Der er i Danmark en tiltagende følelse af, at der forhandles mellem den britiske armé og Dönitz og Best, og at der vil blive afsluttet en aftale om overgivelse. Denne formodning støttes af den kendsgerning, at tyskerne har erklæret Kiel og Flensborg for åbne byer. Det synes ikke at være fornuftigt for tyskerne frivilligt at opgive den temmelig stærke forsvarslinje ved Kiel og så derefter at kæmpe i Danmark. Der er stor nervøsitet blandt de tyske tropper. Nogle steder ser det ud, som om de er ved at forberede sig til kamp. For eksempel har de bemandet befæstningerne i nærheden af Limfjordsbroen, men adskillige andre steder er tyskerne øjensynligt utålmodige efter at komme til at overgive sig. Den svenske presse har bragt forlyden om, at russiske faldskærmstropper skulle være landsat i Dyrehaven nord for København, og i dag gik der rygter i Danmark om, at russiske tropper var gået i land på Falster. Alle disse rygter savner enhver begrundelse. I nat blev der kæmpet voldsomt i Københavns gader, rundt om den tyske kaserne, de tyske kaserner, og der hørtes en kanonskud. I Dyrehaven og på pladsen foran Gentofte Rådhus havde tyske tropper været i indbyrdes regulær kamp. I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og i Danmark har overgivet sig.
Herr London, vi gentager. Montgomery har i dette øjeblik meddelt, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og Danmark har overgivet sig. Vi fortsætter nu udsendelsen med at oplæse de 2 proklamationer, som Danmarks Frihedsråd udsendte i går, altså inden den meddelelse, vi netop har givet. Danmarks Frihedsråd har udstedt følgende proklamation til det danske folk. Det er en selvfølge, at befolkningen yder de allierede tropper al mulig hjælp. Vi advarer mod sammenstimlen, som kan hindre troppernes bevægelser, ligesom vi advarer mod alt for åbenlyst fremfærd fra modstandsbevægelsens side, før de nødvendige arrestationer har fundet sted. I ikke befriede områder må ingen gå til handling, før ordre gives. Når tysk kapitulation foreligger, vil modstandsbevægelsens styrker opretholde ro og orden, indtil de allierede tropper når frem. I 5 lange år har den danske befolkning, trods uhørte provokationer, bevaret en værdig holdning. Også i befrielsens time vil modstandsstyrkerne og den øvrige befolkning vide at optræde på værdig dansk vis. I en anden proklamation til samtlige danske modstandsstyrker udtaler Danmarks Frihedsråd. Frihedskæmpere, Danmarks befrielse står nu for døren. I løbet af timer eller dage vil det blive afgjort, om de tyske styrker i Danmark erkender nazismens endelige nederlag og kapitulerer, eller vælger at gå ind i en sidste, desperat og nytteløs kamp. Den krig, Danmark fører med Tyskland, er også påtvunget ved nazisternes overfald på vort land og overgreb mod vort folk. Vi danske optog striden, og vort folk har kæmpet godt, men vi har aldrig ønsket unødig blodsudgydelse og ønsker det heller ikke nu. Vælger tyskerne kampen, der ved vi er rede. Hver mand vil indtage sin plads og gøre sin pligt. Men kommer fjenden til fornuft og vælger kapitulationen, er det lykkeligt, at vort folk spares for yderligere blodsofre. Vi vil der optage de bevogtningsopgaver, vi er udset til, og hindre alle repressalier over for de slagne. Kun hvis fjendens styrker svigter kapitulationsbetingelserne og sætter sig til modværge, må der i selvforsvar slås til. Vi pålægger alle modstandsgrupper nøje at følge deres instrukser. Hvad enten det kommer til kamp eller til kapitulation, vil befrielseskampens sidste timer kræve endnu større disciplin og selvbeherskelse end hidtil. Ingen gruppe må gå til handling, før ordren er givet. Frihedskæmpere, kammerater, vi stoler på jer. Tyskerne kom altså til fornuft og valgte kapitulationen. Det var en af de muligheder, Danmarks Frihedsråd havde forudset i den proklamation, som vi netop har hørt, og som blev forfattet i går. Nu, for nogle få minutter siden, erfarede vi fra Montgomerys hovedkvarter, at fjenden i Holland, i Nordvesttyskland og i Danmark har kapituleret.
Her er London. BBC's aftenudsendelse til Danmark. Af hensyn til de lyttere, som måske ikke var med fra begyndelsen af udsendelsen, gentager vi den nyhed, vi netop har modtaget fra Montgomerys hovedkvarter. Tyskerne i Holland, i Nordvesttyskland og i Danmark har overgivet sig. Vi fortsætter nu udsendelserne, men naturligvis er de nyheder, vi har til denne udsendelse, det har været forberedt, før vi modtog den store nyhed om, at det nu endelig er forbi i Danmark. Og vi må derfor bede lytterne undskylde, hvis nogle af nyhederne ikke er helt op til den situation, vi står overfor nu. Det engelske flag vajer i dag over Hamburg. Ved middagstid i går ledsagede den tyske kommandant for Hamburgs garnison, efter at have overgivet byen uden at have affyret et skud, personligt englænderne ind i Hamburg. I overensstemmelse med de britiske instruktioner var gaderne tomme, butikkerne var lukket, og der var ingen trafik. Borgmesteren udtalte, at halvdelen af Hamburgs bygninger var blevet til intet. Mindre end en tredjedel af Hamburg er endnu beboelig. Den assisterende havnedirektør udtalte, at dokområdet var beskadiget, men at det kunne anvendes. Før overgivelsen havde de vestlige og østlige hære nået kontakt på en over 160 km bred front fra Østersøen til området vest for Berlin. Der var kun en lille lomme tilbage mellem de russiske og amerikanske linjer i området øst for Magdeburg. Og her er en beretning om en af de begivenheder, der var anledning til den kapitulation, som tyskerne nu endelig har bekvemmet sig til. BBC's korrespondent Warren Thomas skrev i en beretning fra et sted i nærheden af Wismar ved Østersøen. Her har jeg set de to store hære mødes, den engelske og den russiske. Det er et slags internationalt møde, der finder sted. De tropper fra den 6. lufttransporterede armé, der etablerede kontakten, er kommet ud for at se russerne, og russerne er kommet for at møde os. Der bliver udvekslet en masse håndtryk og taget en mængde fotografier. Den kanadiske korrespondent Matthew Holton beskriver, hvordan chefen for den første amerikanske armé, general Hodges, og chefen for den 5. russiske gardearmé, general Yadov, mødtes ved Elbens mellemste løb. Russiske officerer og menige stod og ventede på den anden side af en russisk militærbro over floden. Englands, de forenede staters og Sovjetunionens flag vejede side om side over broen. Oven over dem var et banner med ordene: længe leve det ubrydelige engelsk-amerikansk-russiske venskab. General Hodges overrakte den russiske kommandant sin hærs slagstandard, og general Yadov gav ham det æreskjold, hans hær har vundet ved Stalingrad. Af alle beretninger og fotografier fra Berlin fremgår det, hvilken ødelæggelse der er blevet anrettet af britiske og amerikanske luftbombardementer og af russernes artilleri. Foreløbig har man ingen pålidelige efterretninger om, hvor Hitler og Goebbels er. Der foreligger ingen meddelelse om, at deres lig er blevet fundet. Med hensyn til den forfatning, Berlin befinder sig i, beretter de to russiske officerer til Røde Stjerne. Denne by, hvor alle de djævelske planer for verdensherredømmet blev undfanget og udarbejdet, ligger nu i ruiner. Overalt er der murbrokker, bombekratere, udbrændte tanke, ødelagte kanoner, sporvogne gennemhullet af kugler, halvt ødelagte skyttegrave, masser af tomme patronhylstre, friske grave, lig der endnu ikke er blevet begravet, masser af hvide flag, skarer af dystre og sultne mennesker. De russiske officerer fortsætter. I Friedrichstrasse, hvor der rasede heftige tankslag, er det umuligt at gå til fods. I Under den Linden er det umuligt at komme frem enten til fods eller i bil på grund af barrikaderne. Tiergarten stod i flammer, og træerne væltede brændende op. Der stod røg op fra Rigsdagsbygningen, og Hitlers nye rigskancelli brænder også. Ligeledes Göhrings luftministerium. Og der er stadig omfattende plyndringer. Tyskerne bryder ind og røver i alle mulige forretninger og magasiner og i private hjem. Russerne bringer med flyvemaskiner eksperter til byen, deriblandt civilingeniører og sanitetsingeniører. De begyndte at rydde gaderne på skrammel og har sat tyskerne i gang med dette arbejde.
De træffer forberedelser til at bringe tilførslerne af gas, vand og elektricitet i orden igen. Det myldrer stadig ind med tyske fanger. Indtil i morges var der kommet 125.000. Og det var altså i Berlin. I syd er den 7. amerikanske armé nået frem til den 5. allierede armé på italiensk jord. Det følger efter et af de hurtigste fremstød under hele felttoget, der har ført den 7. armés tropper gennem Brennerpasset, trods vanskelige forhold med vejene spærret af sne og ismasser. Bagved disse styrker Innsbruck blev erobret. Den 3. amerikanske armé har vundet terræn i Tyskland, Østrig og Tjekkoslovakiet. I Østrig står den kun 15 km fra Berchtesgaden. I Østrig står styrkerne 8 km fra Linz og rykker frem for at møde de russiske tropper vest for Wien. Her er London. Vi gentager fra feltmarskal Montgomerys hovedkvarter, er det for nogle få minutter siden blevet meddelt, at tyskerne i Holland, Nordtyskland, Nordvesttyskland og Danmark har kapituleret. I denne glædestime for Danmark går vores tanker til vores brødrefolk i nord, nordmændene. Det er med sorg, vi hører, at Norge ikke bliver omtalt mellem de øvrige lande. Men med den øjeblikkelige militære udvikling, som i øjeblikket finder sted, kan det under ingen omstændigheder vare længe, før også Norge bliver befriet, og det tyske herredømme overalt bliver brudt og brudt for evigt. Og så har vi fra Danmark en beretning om, hvordan de sidste timer før tyskernes kapitulation forløb. En beretning, som blev afsendt fra Danmark i nat. Den fortalte, hvordan danskerne med tålmodighed og ro afventede den videre udvikling. Den udvikling, der nu er kulmineret i den tyske kapitulation i Danmark. I de byer, hvor man havde været nogle døgn forud, var forholdene igen ved at vende tilbage til det normale. Men Gestapo og Hippo fortsatte med deres arrestationer endnu på dette tidspunkt. Udviklingen i Horsens karakteriserede i en nøddeskal den situation, der var opstået. Tirsdag aften henvendte en Gestapo-patrulje sig til borgmester Juliusen og erklærede, at man ikke ønskede at se dansk politi i gaderne. På tyskernes spørgsmål om, hvem der havde ansvaret for det udsendte opråb, svarede borgmesteren, at det var affattet af ham, men at tilføjelsen, som var underskrevet Frihedsrådets lokalkomité, var sket uden at han vidste det. Tirsdag aften blev der så indført udgangsforbud, det skete på vagtværnens foranledning, fra kl. 22 til kl. 5. Det gjaldt kun den nat, og var for så vidt kun en henstilling til borgerne for at undgå demonstrationer. Der skete der heller ingen episoder i nattens løb. En dansk politipatrulje på 4 mand blev anholdt af Gestapo, men senere frigivet. Det forlyder, at den tyske kommandant i Horsens blev fjernet på grund af det usædvanlige skridt, han havde taget. I Slagelse meddelte den øverste tyske myndighed, en læge ved navn Kerving, under en forhandling med borgmesteren, at tropperne hurtigst muligt ville blive ført bort, og at de tyske soldater, der blev tilbage fra onsdag, ville være udstyret med Røde Korsarmbind. Borgmesteren fremsatte en anmodning om afmonteringen af et minefelt uden om kasernen, og det skete. 1100 flygtninge, der var installeret på teknisk skole, blev overført til kasernen. I Esbjerg blev en ung pige, som var ansat i organisation TØT, i onsdags antastet, men undslap. Tyskerne meddelte kommunaldirektøren, at hvis noget lignende gentog sig, ville der blive indført spærretid. På flere københavnske kaserner var der mytteriforsøg. På ingeniørkasernen i Ryvangen kom til sammenstød mellem værnemagtsfolk og polititropper. Vejene og broerne omkring bygningen blev besat. Alle trafikanter og køretøjer blev standset og undersøgt. Også på Artillerivejens kaserne var der uroligheder. Forleden genlød nabogaderne af maskinpistolsalver og revolverskud i over en time. Også andre steder i København har der været skyderi. Hippofolkene, som nu er i civiltøj eller grønne SS-uniformer,
fortsatte deres retssager. Og i den forbindelse er der sikkert grund til at sige, at selvom tyskerne nu har kapituleret, er hippofolkene stadig en fare for danskerne. I Viborg var det tyske militær ved at forsvinde i stilhed. Fra Helsingør rejste mindre styrker afsted. I Holbæk blev tropperne ombyttet med flygtninge og sårede soldater. På Fyn mentes det, at der var mellem 5.000 og 6.000 værnemagtssoldater tilbage. I Odense 1.500 mand mod tidligere 7.000. Fra Svendborg var halvdelen af garnisonen afrejst, og i Middelfart var der kun 400 tilbage af den oprindelige styrke på 1.500. Dansk pressetjenestes udsendte medarbejder foretog en rejse gennem Sønderjylland. Han fortalte om mytteri i Haderslev, og hvordan de folk, der gjorde oprør, blev sat ind i byens arrest. På et tysk marinefartøj i Åben Rå Havn blev der i mandags hejst et hvidt flag. Kaptajnen inviterede hele besætningen på 40 mand til vin og kransekage. Han havde af den engelske radio hørt, at der nu fra tysk side var blevet tilbudt overgivelse, og derfor han besluttet sig til at indstille kampen. Senere måtte han hejse det hvide flag ned igen. Korrespondenten fortæller også, at barbererne i Sønderjylland har stor søgning. Soldaterne ville være velsoignerede, når de kom hjem. Og de var meget ivrige efter at fortælle danskerne, at det eneste, de ønskede, var at få lov til at stikke af. Ved Kruså var der lavet en primitiv, solid, men alligevel solid spærring af grænsstolper og en gammel jernbanevogn. Gestapo var på det tidspunkt stadig i aktivitet. Der gik en stadig strøm af køretøjer og soldater mod nord af de sønderjyske landeveje. Alle slags køretøjer fra store lastvogne til små jumper rullede op gennem Jylland. Stort antal stormbåde var blevet transporteret nordpå. Landevejene var oversvømmet af pjaltede, trætte og sløve soldater til fods eller på cykel mod nord. De virkede stærkt deprimerede. Private biler blev hyppigt holdt op af soldater, som tvang chaufføren til at køre for sig. Dansk pressetjenestes korrespondent oplevede det samme. Et medlem af værnemagten standsede hans bil og forlangte at blive kørt nordpå. Da det blev nægtet, trak han sin revolver og brølede, kører jeg med eller kører jeg ikke med? Han forsøgte at kravle op på bilens tag, men det lykkedes at få ham væltet af. Soldaterne er blevet set, under denne beskrivelse fortælles der, at soldaterne er blevet set i flokker og enkeltvis på landevejene, men det er en stor sjældenhed, at man så den gå i takt. Opløsningen var begyndt, den opløsning, som nu er endt med den store nyhed for Danmarks vedkommende. Under oplæsningen har vi modtaget det endelige budskab fra hovedkvarteret for de allieredes overkommando. Det lyder således. Alle tyske styrker i Nordvesttyskland, Holland og Danmark har overgivet sig til feltmarskal Montgomery. Overgivelsen træder i kraft kl. 8 i morgen tidlig dansk tid. Overgivelsen omfatter Helgoland og de frisiske øer, men ikke Norge. De eneste tyske styrker, som således stadig er i kamp, er de, der befinder sig i Tjekkoslovakiet og i Norge. Det var meddelelsen fra hovedkvarteret for de allieredes overkommando. Inden vi nu slutter denne udsendelse, har vi som sædvanligt, også på denne aften, en særmelding. Den lyder: hilsen til Kennedy, Oliver, Moritz, Rikke, Sebastian, Peggy, Larry, Elgin, Gertrude, Duncan, Dagmar, Arnold, Bruce, Fatima, Sally, Tristan, Pan, Samuel, Ellie, Dora, Signe, Edmund og Axel. Vi gentager hilsen til Kennedy, Oliver, Moritz, Rikke, Sebastian, Peggy, Larry, Elgin, Gertrude, Duncan, Dagmar, Arnold, Bruce, Fatima,
Sally, Tristan, Pan, Samuel, Ellie, Dora, Signe, Edmund og Axel. Det var en særmelding. Vi gentager. De allieredes øverste hovedkvarter meddeler. Alle de tyske styrker i Nordvest-Tyskland, Holland og Danmark har overgivet sig til feltmarskal Montgomery. Overgivelsen bliver effektiv klokken 8 engelsk sommertid i morgen. Klokken 8 engelsk sommertid, altså det samme som dansk tid. Overgivelsen dækker også Helgoland og de frisiske øer, men som sagt før ikke Norge. De eneste tyske styrker, som stadig befinder sig i kamp, er de styrker, der nu står i Tjekkoslovakiet og i Norge. Må jeg have lov til at slutte med, at denne aften, den største aften for jer hjemme, også har været den største aften for os herude. Vi tænker på jer hjemme, og vi glæder os til snart at ses igen. Denne hilsen må jeg nok have lov til at lade omfatte alle danske uden for Danmark. Og så slutter vi med nationalsangene.